Velkommen til Holmebæk har talent! Ja. Sådan der. Og som sagt, så er det simpelthen kulminationen på en måneds hårdt arbejde fra alle vores skønne unger, der har været grædt, der har været grinet, men de har selv klaret det, og de har selv stået for det med en lille bitte smule forældreguidning. Så glæder I jer? Er I nervøse? Jeg er også helt vildt nervøs. Prøv at se alle de mennesker, der står og kigger. Ikke? Smukke mennesker. Det er det. Men et talentshow er jo ikke et talentshow, hvis ikke der er nogen dommere til stede. Og vi har et forrygende dommerpanel. Og jeg er ikke sådan helt med på det der beat der. Så de der navne på de dommere, altså det har jeg det virkelig svært med. Men velkommen til Benjamin Managel. Ja. Og velkommen til Emma Dam. Så har vi Louise Madsen. Og sidst men ikke mindst, og en ny dommer lige her i 11. time, Louis Jablonski. Er det rigtigt? Jablonski. Sådan der. Og de her dommere, det kan godt være, at vi forældre tænker, hvem fanden er det lige, de er? Men jeg er helt sikker på, at alle de her unge mennesker og de lidt ældre, de har fuldstændig styr på det. De er nemlig kendt fra Instagram, fra Snapchat, fra diverse blogs, fra YouTube. Det er fuldstændig rigtigt. Og Emma Dam, du har fået dit eget YouTube-talkshow. Er det ikke rigtigt? Seernes show? Ja. Så skal vi ikke give en stor hånd til vores dommer? Og inden vi sådan lige går i gang, så kunne jeg godt tænke mig sådan lige at spørge dommerne, når nu I skal sådan kigge på de her unge mennesker, hvad kigger I så efter? Hvad er det, der betyder noget? Hvad siger du, Louis? Jeg vil sige, at jeg kigger efter... Ja, for fanden. Jeg kigger efter, om de har noget unikt, noget specielt, og noget stil, noget, som er deres helt egen. Så ja. Ja. Og ja. Jeg tror, jeg kigger meget efter, sådan, hvor kreativt det har været. Ja, alle detaljer tæller. Så ja. Jeg kigger efter, om de har det sjovt, og også, ja. Jeg kigger efter dem, der tør at stå frem og vise det, de har lavet 100%, uden at de synes, det er akavet. Dem, der har et glimt i øjet og tør at stå ved deres produkt, de har lavet. Så rådene for dommerne må være, at I skal bare have det sjovt, og så skal I bare give den gas. Men så tror jeg faktisk, vi skal have spændingen udløst. Hvad? Hvad for noget? Nej. Det kan man ikke. Nå. Jamen, det er altså kun børnene jo. Vil de ikke gå? Ej, det må I virkelig undskylde. Men vi har altså nogen herude bagved, som insisterer på at komme ind og optræde, og de nægter simpelthen at gå, før de har givet et nummer. Og jeg bliver nødt til at sige til dem, og jeg bliver nødt til at sige til jer dommere, de er ikke med i konkurrencen. Nå, men kender I det der udtryk med at være ude på dybt vand? Og være derude, hvor man overhovedet ikke kan bunde? Og kender I det der med, at der er nogen, der kan være lidt pinlige? Ja. Ja. Nu skal I nemlig møde nogle af de pinlige, og dem, der er ude, hvor de ikke kan bunde. Tag rigtig, rigtig godt imod forældrerådet fra 5. A og 5. B. Kunne man tænkes og bare sige, I ser en kende fjollet ud?
Linda, hvad skal det her forestille? Altså, jeg har lige tabt tøjet. Øjeblik. Ej, så må jeg så lige kigge væk, børn. Hold jer for øjnene. Det bliver ikke pænt. Så. Kan du ikke lige fortælle lidt om, hvad det her er for noget? Jo, vi kommer fra Holmebæk Specialsvømmeklub, og vi har tænkt os at lave noget synkronsvømning. Og vi hedder Pinky Caps. Synkronsvømning, det må jo være den absolute yndlingssport hos os alle sammen. Men det vil vi da glæde os til at se, så tag rigtig godt imod Team Pinky Caps! Ja. Har I nogensinde set noget så yndigt? Jeg er lige ved at græde, så rørt er jeg simpelthen blevet. Det er nu min yndlingssvømmesport. Det er det. Men jeg synes, det kan godt være, at I ikke er med i konkurrencen, fordi det er I altså ikke. Men jeg synes da ikke, I skal snydes for en kommentar fra dommerne. Benjamin, er det ikke fantastisk? Ja, du får den nu. Jamen, jeg synes, at I gjorde det fremragende. At hele timingen til musikken og blandingen mellem at hoppe til højre og venstre, det var meget, meget smukt. Jeg har selv gået til svømning, så jeg ved, hvad det kræver, alt det, I laver. Og det var virkelig smukt. Det var virkelig smukt. Ja, det var specielt. Ja, det var underholdende. Det var meget flot og meget synkron, synes jeg. Så ja, altså, jeg synes, det var mega fedt og sejt af jer. Jeg vil sige, det var vildt innovativt. Og så de der pinky caps, de der caps, jeg er på, de ligger helt i toppen af stilen. Eller måske lidt i bunden, I var ude af bunden. Så ja. Yes. For fanden. Ja. Solen, den har skinnet herinde, eller udenfor, hele dagen. Men herinde, der kommer den også til at skinne nu, fordi nu skal I tage rigtig, rigtig godt imod det første indslag, vi skal se i dag. 7 Sunshine!
pretend you miss me for a while. Wouldn't you say you were lonely and love was breaking your heart? Put on your Sunday best and fake a smile. I dream of dreaming dreams of her in twilight. She's a constant blur. The picture's clear and I'm still fact. She's fiction. Flot. Så flot. A-team skal holde sig klar. Og nu skal vi høre, hvad dommeren har at sige til jer. Ikke også? Og inden I render ud, så skal I lige have noget herover fra Emma og fra Victor. Ikke? Nå, hvem vil starte med at sige noget? Louise?
Jamen altså, hold kæft, det var sejt. Og det synes jeg virkelig. Og jeg synes bare, I startede det her show mega sejt. Altså, det var virkelig fedt. Og mega cool af dig, at du stillede op og sang. Det lød rigtig godt, og jeg synes, det er så sejt. Og også jer, der dansede, og jer, der lavede det der fodbold ned, det var I også virkelig gode til. Så ja, stor ros herfra. Yes. Jeg synes, det var sejt, at de ligesom havde fordelt funktionerne, så der var ligesom nogen, der lavede fodbold, en, der sang. Det var mega fedt. Så nogen, der dansede. Det var super. Det er skide godt. Yes. Jeg forstår slet ikke, hvorfor du var så nervøs. Du sang mega godt. Og den der dans, altså jeg forstår ikke, kan I selv finde på sådan noget? Det var mega flot. Og også jeg, der spillede fodbold. Nu har de 3 andre dommer jo sagt det, men hold nu op, hvor var det flot. Og særligt, at du turde synge foran alle dem, der er herinde, foran både forældre og dine venner. Det var virkelig flot, og du sang fremragende, og jeres dans var virkelig imponerende. Jeg troede, at I havde gået til dans hele jeres liv. Altså, det var spot on. Og drenge, hold nu op, hvor I gode. Altså, jeg har set jer spille fodbold, men jeg vidste ikke, at I havde de der skills gennem jer. Det var virkelig flot af jer alle sammen. A-team, værsgo. Just let me start by saying I'm sorry. I'll make it up to you, don't you worry about it. Girl, I'm gonna give it just what you like. Girl, I'm gonna give it just what you like. I'm not afraid to show you I love you. I'm not afraid to show you and tell everybody that I'm gonna give it just what you like. Yeah, I'm gonna give it just what you like. Girl, lean back. Why don't you relax? I wanna kiss your 2 lips. You got me feeling scandalous. The way your flower blooms for me is dangerous. With your pink rush velvet touch, I can't get enough. Girl, you know I love 2 lips. My appetite is craving your body. I'm hungry for your love, baby. You are my diet. Really, really, really wanna take a bite. Really, really, really wanna take a bite. Girl, lean back. Why don't you relax? I wanna kiss your 2 lips. Yeah, you got me feeling scandalous. Scandalous. The way your flower blooms for me is dangerous. With your pink rush velvet touch, I can't get enough. Sådan der, A-team. Det var rigtig flot. Er I lettet? Er I glade? Ah, det var godt. Jamen, vi skal jo høre fra vores dejlige dommerpanel. Ja, jeg ved sgu egentlig ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes, det var fedt. Ja. Det var, ja. Det var helt op i toppen. Det var 1, det var A, det var, ja. Yes. Ja, det var en mega sej dans, synes jeg. Og jeg synes også, det var mega fedt, at jeg er drenge. I var rigtig gode til sådan at vrikke med hofterne og sådan noget, ligesom pigerne. Så jeg synes, det var mega fedt, at I var ligesom med til at lave den her dans. Og jeg synes egentlig bare, det så super cool ud. Også til sidst, hvor I lige gik op i Y og alt det der. Det klingede bare, og ja, jeg synes, det var mega fedt. Sejt af jer. Jeg synes også, det var mega fedt. Altså, både den måde stille op på, og så jeres tøj, og alt var bare perfekt. Især slutningen.
jeg synes også, at jeres tøj er mega nice. Prøv lige at se, de har alle sammen de samme bukser på. Det er altså, det er nice. Og så synes jeg, at pigerne, I dansede fremragende, men at drengene, at I kunne følge med, det var for sejt. Og jeres afslutning var spot on, og så er jeg stadig vild med dit hår. Du skal lige vise mig, hvordan du laver det til... Det kunne være, at du kom på arbejde med det en dag, jo. Og det er sådan, at hvis man siger A, så må man også sige B. Og hvis man siger yin, så skal man også sige yang. Det kan godt være, at det bliver en lille smule farligt nu. I skal nemlig se både dans og eksperimenter. Værsgo. Tag rigtig godt imod yin og yang. Yin og yang. Kom nærmere, kom nærmere. Lad mig præsentere yin og yang. Grunden til, at vi hedder yin og yang, det er, fordi vi laver 2 vidt forskellige ting. Giv yin og yang en stor hånd. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Know just how to make my heart beat faster. Emotional earthquake, bring on disaster. You hit me head on, got me weak in the knees. Something inside me's changed. Er du klar til at vise det? Det kan godt være, at der ikke bliver forklaret så meget gennem nummeret, men resultatet det får I at se lige om lidt. Værsgo. Eksperiment, så laver jeg lige mit, mens det går så ud på, at jeg får den her te-pose til at flyve, når jeg sætter ild til den. Inden du sætter ild, så flytter vi lige den der. Har vi noget, der ikke er træ, som vi måske skulle have nedenunder? En tallerken eller noget? Det er flot, det der. Ellers så kan det være, at dommerne skal op og stå, i stedet for at bære det rundt. Så kan de bedre se det, for ellers så kan mønstret blive lidt ødelagt, tænker jeg. Kan I se noget? I kunne godt se det. Det er rigtig fint. Det er godt gået. Lad os lige give ham en hånd. Nå, Mohammed. Så holder vi lige lidt afstand. Det bliver meget farligt.
Så er det dig, Jonas. Vil du sige noget om det, du skal lave? Ja. Vil du have mikrofonen, så alle kan høre det? Jeg skal lave noget slags slim på en eller anden måde. Noget slim? Spændende. Kartoffelmel, som man bare hælder ned i skålen. Pokkers til Tupperware. Og så skal man lige bare hælde vand i, og så røre den lidt rundt. Og man bruger simpelthen sine fingre? Ja. Er du tilfreds, Jonas? Ja, men det er lidt specielt, fordi at hvis jeg nu holder det i form sådan her. Jeg tager lige den her. Ja. Hvis jeg nu holder det i form, så bliver det sådan, at hvis jeg bare kan slippe, så skulle det gerne flyde, men ja, jeg tror ikke, der er nok vand i. Du kan lige få lov til at prøve at fortynde det lidt så. En kemiker skal gøre sit arbejde ordentligt. Vi kan ikke gøre det halvt, vel Jonas? Nej. Så nu har jeg sådan en klump her, men hvis jeg bare kan slippe, så flyder det bare ud i munden. Og så kan dommerne måske rejse sig lidt op og se det mønster, der tegner sig på tallerkenen her. I bliver næsten nødt til at komme op og se det. Vi kan ikke rigtig... Men nu er vi klar til næste indslag. Og hvis I kigger rundt, så kan I se på hinanden. Der er ikke nogen, der kigger rundt. Nu er der. I kan se, der er rigtig mange smukke mennesker iblandt os. Men her i Holmebæk har talent, der er der nogen, der er lidt smukkere. Tag rigtig godt imod Team Pretty. 7 ciffer, lyset skinner. Det lutter glimmer, men det nytter ikke, når du ikke ser mig. I kærligheden er jeg gået for lidt, men jeg håber på, at jeg kan bytte mit hjerte for dit. Solskin, hvor blev du af? Pludselig begyndte at regne på en junidag. Er du langt væk, kommer du tilbage. Kom tættere, tættere. Det slår knister, gløden har tændt mig. Du bliver simpelthen nødt til at hjælpe mig. Jeg har mødt en, men hun møder ikke mig. Kom tættere, tættere. Jeg vil gøre alt for at nå dig. Jeg ved, jeg har sagt det før. Sig det til mig bare. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Jeg har tjent 1 million, og gør den tom for hver en krone. Jeg har fået mit drømmejob. Nu drømmer jeg om at sige op. Og baby, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag sidder jeg alene og mangler det, man ikke kan købe for penge. Dit hjerte, dit hjerte. Dit hjerte, hvad skal der til for? Du lukker op og rækker ud og lad mig komme indenfor. Du er en ener, og jeg er ensom. Kom tættere, tættere. Kærlighed kan ikke købes for penge. Aldrig har jeg nogensinde mødt en, der kan få mig ud af mit gode skin. Kom tættere, tættere. Jeg vil gøre alt for at nå dig. Jeg ved, jeg har sagt det før. Sig det til mig bare. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Jeg har tjent 1 million, og gør den tom for hver en krone. Jeg har fået mit drømmejob. Nu drømmer jeg om at sige op. For baby, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag sidder jeg alene og mangler det, man ikke kan købe for penge. Dit hjerte, dit hjerte, mit hjerte banker, men
Sådan der, Team Pretty. Er de ikke bare smukke? Hvad? Er de ikke bare smukke? Nå, det var godt. Er I glade? Nå, det var godt. Så starter vi med dig. For det første så vil jeg sige, at I ser knaldgodt ud. Det er mega fedt. Og så synes jeg, at det var mega fedt, at der var sådan lidt skuespil, når I dansede. At I ligesom jeg ved ikke, om jeg kan sige, sloges. I skubbede lidt til hinanden og så videre. Det var mega fedt. Fed detalje. Jeg synes, det var lidt ærgerligt, at de resterende 3 ikke var så meget med. Men ellers så synes jeg, at det var en mega fed dans, Pia. Og jeg synes, I gjorde sådan, så der var sådan godt gang i den. Og ja, jeg synes egentlig bare, det var en fed dans, ligesom Louis sagde, det der med, der var sådan lidt skuespilning i. Så ja, sejt gået. Jeg synes også, det var en mega fed dans, og tøjet, og ja, mega flot. Jeg synes, det var en super fed detalje, at det, de sang i nummeret, det efterlignede de med jeres dans, og når de sang om penge, så stod jeg og kastede penge ud, og det synes jeg var super fedt fundet på. Og som Louise sagde, var det lidt ærgerligt, at 3 andre ikke var med, men det var til gengæld en super sej afslutning, I lavede. Og det var rigtig sejt, at du lagde dig nede foran, og lige viste hjertet til hele verden. Det var super sejt. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no sitting when we in your sound. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I've been had blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it. Moving so phenomenally. Oh my love it, baby, rock it. Put it up under the stars when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. Where we move, where you already know. So just imagine, just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on, all these things I shouldn't do, but just dance, dance, dance. There ain't nobody leaving such a good dancing. You can't stop the feeling. Just dance, dance, and keep stop the feeling. Just dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Don't need no reason, don't need control, need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my sound. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I'm in heaven in my body, when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. Oh my nothing, baby, rock it, gonna rock. Under the stars when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, where you already know. So just imagine, just imagine, just imagine. Nothing I can see but you dance, dance, dance. You're creeping up on you, just dance, dance, dance. Come on, all this thing I shouldn't do, just dance, dance, dance. There ain't nobody deep inside to keep dancing. I can't stop the feeling. Just dance, dance, and can't stop the feeling. Just dance, dance, and can't stop the feeling. Just dance, dance, and can't stop the feeling. Keep dancing. Yeah. I can't stop the. Can't stop the. Can't stop this. I can't stop this. I can't stop this. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on, all these things I shouldn't do, but you dance, dance, dance.
feeling, so keep dancing. I can't stop the feeling, got this in your body. Can't stop the feeling, got this feeling in my body. I can't stop the feeling, wanna see you move your body. Can't stop the feeling, got this feeling in my body. Take it down. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Come on. Hey, hvad så? Hold nu helt op. Hvor var det var alt for fedt det der. Jeg kunne slet ikke lade være med at sidde og rocke med. Jeg tager hatten af fuldstændig for jer to drenge. De stiller jeg op og synger. Det synes jeg var alt for fedt. Og jeres koreografi og jeres tøj igen, det passer bare fuldstændig. Altså jeg er virkelig, virkelig imponeret over det der. Det var virkelig flot. Ja. Okay. Ja. Jeg synes, at det var, ligesom Benjamin sagde, at det var, at I sang for det første, og så for det andet, at det på engelsk, det er altså, det er cool. Det tror jeg sgu ikke, jeg havde tur at gøre. Jeg synes, at jeres stil, den var fuldstændig i toppen her i aften, så det er også lidt plus. Ja. Yes. Jeg kan godt lide, at I sang mega godt, og jeres dans og jeres tøj, og ja. Jeg synes, det var mega sejt gået, og også jer to drenge, I stillede jer op og sang, og så endda på engelsk. Og jeg synes også bare, det var en mega fed dans til. Jeg kunne godt lide, der både var sang og der var dans. Og så vil jeg lige sige, at de der headbands, I er på, jeg ved ikke lige helt, hvad det hedder, men det ser altså, bandana, det ser altså rigtig godt ud på jer, så dem kunne jeg også gå med til hverdag i hvert fald, fordi det ser mega nice ud. Hokus pokus. Tryllekunstnere, de har jo betaget millioner af mennesker i årevis over hele verden. Blandt andet med korttricks, som I skal se om et øjeblik. Er det så i virkeligheden magi, vi skal se i aften? Man ved det ikke. Her kommer Team Man ved det ikke! Og jeg synes, jeg hørte noget om, at det var damernes aften. Det var det ikke alligevel. Nå, det var ærgerligt, Louise og Emma. Så er det de to herrer der på kanterne, der skal følge godt med. Er I klar? Alle? Nå, ja, alle sammen skal følge med. William, skal du bruge mikrofonen? Nej. Skal jeg? Hvad er det? Quench? Hvad betyder quench? Pinligt. Det er pinligt at bruge mikrofon. Okay. Jeg tror godt, du må komme herop, Louise. Og så pege på Spar S. Ja, det er jo den der. Det er det. Det er det sgu da. Og så tager jeg hjerterkongen. Ja. Okay, hvad var den første? Kan du nu huske, hvad det første kort var? Det var hjerter 8. Okay. Det var hjerter 8, og så var det noget med et spice. Ja, lige præcis. Det var det i hvert fald. Ja. Og hvad var det, han selv skulle tage? Hjerter konge. Og hvad ligger der der? Der ligger hjerter 8, Spar S og kongen. Sådan der. Det var jo magi, det der, William. Ja, mand. Ej, lige meget. Helt ud af det. Okay.
tror, det er Er bedre, det mig? at du gør det. Ja, det er det. Se, det er rigtigt. Nå, nej, der er ikke noget snyd. Du skal bare sige stop med det. Og det er stadig mig? Ja. Stop. Lav 3 bunker. Tag 2 kort op. Lægger en i den højre bunke og en i den venstre. Så tag det vores kort. Vis det til alle andre end mig. Ja. Så, okay. Jeg ved ikke lige, om du ved. Okay, tag bare bunken og læg det ind et eller andet sted. Hvor? Hvad? Nå, Så lige du her. kan bare lægge den. Okay. Sådan. Her. Tak. Ja, det er spændende. Altså. Sådan der! Ja, selvfølgelig. Så prøver vi lige igen, Magnus, og han har lige William med. Giv en stor hånd til Magnus. Så gør jeg sådan her. Så når jeg er færdig, så lægger dit kort opad. Det burde det i hvert fald. Hvor er det ved den? Der. På hver en her. Pas på. Au. Var det kortet? Det var det rigtige kort. Sådan der. Sådan skal det gøres, Magnus. Super flot, drenge. Og som sagt, så har vi en lille backing group heroppe, som ikke skal trylle, men som har været med dem hele vejen. Så lad os lige give dem en rigtig stor hånd. Jeg synes, at det var virkelig sejt, at I alle sammen havde fundet på trylletricks. Der var ikke noget sang eller dansk, hvilket også er flot, men jeg synes, det var virkelig nice, at I bare lavede tryllekunst, fordi jeg er sindssygt stor fan af tryllekunst. Og så var det ekstra sejt, at du, Magnus, at du kom igen, og så nailede du bare det trylletricks. Det synes jeg lige, du skal have en ekstra hånd for. Jeg synes, det var mega sejt. Jeg forstod ikke rigtigt, men ja, det var mega sejt. Det var nogle rigtig seje trylletricks med de kort der. Og selvom det lige fejlede lidt for dig, så synes jeg, at simpelthen, at det var så sejt, at du så kom igen og gjorde det rigtigt. Men igen, altså en kæmpe hånd til alle jer 3. Ja. Nu siger du noget forkert, fordi at Magnus han fejlede ikke, Louise. Det var mig, der var sådan lidt halve mærkeligt, så jeg vil sige, I var alle 3 skide gode. Mega gode. Yes! Har det været svært at finde en vinder?
Det har det vel. I alle sammen har været rigtig gode, men jeg synes, det er velfortjent, det vi har fundet frem til. Dun, dun. På en fornem tredjeplads. Tag godt imod A-Team. Stort tillykke. Sådan. Så skal man sådan lige gøre sådan der, ja, lige præcis. Tillykke til tredjepladsen. Nu bliver det spændende. Vi skal finde ud af, hvem der kommer på en flot anden plads. Trommesolo, trommevivl. På en anden plads. Tag godt imod Team Just Smile. Så kan I lige dabbe lidt deroppe. Sådan der. Tillykke til jer. Og trommevivel. På en førsteplads og vinder af Holmebæk har Talent 2017. Hvor blev trommen af? Seven